Fuck, det steger langsomt. Her har vi en tutorial på, hvordan man laver æg. Det man starter med at gøre, det er, at man hælder det ind der. Og så rører man lidt rundt, indtil det bliver indtil det størkner, så det bliver fast. Og så river man det lidt frem og tilbage, ligesom jeg gør her på billedet. Og altså det er meget nemt, alle kan gøre det. Men jeg skal sørge for, at det hele bliver tørt, så der ikke er nogen våde områder. Og det er så slutresultatet.